Ja, go. Ja. Godt. Godt. Perfekt. Skidt godt. Ja. Godt. Kom så. Ja. 2. Ja. Prøv at tage 3 skridt denne her gang, Sofus. Ja, og det var faktisk den bedste. Der kom du faktisk helt over, så timingen på 3 skridt var bedre end 2. Ikke også? Ja. Du fik rød. Jeps. Go. Ja. Ja. God powerful der, Sofus. Det er godt at se. Ja. Ja. Op. Yes. Sådan der. Yes. Super. Godt, Sofus. Sofus. Droppe. Yes. Ud. Droppe. Hjælp. Stop. Ja. Det var det. Prøv lige en gang til, Sofus, men jeg vil gerne have, at du forestiller dig, at det kommer herfra, men det kommer herfra. Så du bare dropper her, så er det mere den her vej, end den her vej. Får du mere? Tag lige 2 mere. Så lidt mere vinkel op i banen, end lige nu vinkel. Yes, oppe og skub. Perfekt. Ja, oppe og skub. Ja, udmærket. Godt, super. Skidt op.